Velkommen til Vingsø Skydebaner. Jeg hedder Michael, og jeg er skydeinstruktør. I dag vil jeg vise jer lidt om, hvad man kan få ud af den her Kongsberg monitor. Der er nogle forskellige tal, og der er en masse forskellige funktioner. Min riffel den er skudt ind på 100 meter, men i dag der er vi på 300 meter banen. Og det vil sige, at jeg ved ikke lige helt præcis, hvor min riffel den rammer henne. Jeg gætter mig sådan lidt frem til, hvor cirka jeg tror, den vil lande. Og så vil jeg vise jer her på monitoren, hvordan vi så kommer nærmere centret. Så har jeg skudt første skud, og nu kan vi se på monitoren, at nu er der kommet nogle tal på. Og vi kan se her, at mit første skud den ligger lavt i forhold til center, hvor vi gerne vil være. Nu er der kommet nogle tal herover på X- og Y-aksen. Og den viser her, at den er 86,7 mm ned af Y-aksen. Og den er 12 mm til højre for. Det vil jeg ikke lige tænke så meget på nu. Lige nu der skal vi bare højere op. Men 86 mm, det ved jeg, når vi er på 300 meter banen, eller på 300 meter, så er jeg et klik på min riffel. Et klik her på kikkerten, det er 3 cm, når vi er på 300 meter banen. Så jeg giver den 1, 2, 3 klik. Det er så 90 mm. Den gerne skulle skyde højere. Så nu tænker jeg, at jeg tager mit andet skud, og så ser vi, hvor den lander hen. Så har jeg skudt mit andet skud. Og nu kan vi se, at nu er vi kommet højere op. Så jeg har givet den 3 klik opad. Det vil sige 90 mm i forhold til det første skud. Nu har tallene hernede ændret sig en lille smule. Og det er fordi, at nu har vi skudt 2 skud, og så har vi fået, zoomer lige en gang, sådan. Nu har vi fået en lille firkant her. Og det vil sige, at det er middeltræfpunktet mellem de 2 skud her. Og den kan vi aflæse hernede nu. Og nu er middeltræfpunktet den er 49,6 mm lavere, altså ned af Y-aksen, ikke? Men nu er vi så også op i centret, hvor vi gerne vil være. Så er der kommet lidt flere tal heroppe i hjørnet. Og de tal heroppe, når vi snakker jagt og konkurrenceskydning, så er det ikke så relevant, fordi det heroppe, det er bare en sumangivelse, altså pointsum heroppe. Pilene, de anviser, at vi har været en lille smule for lav, men glem de tal heroppe, så længe at de ikke skyder konkurrence. Så har vi lidt andet tal hernede, som vi godt kan bruge til noget. Jeg har skudt 2 skud, det vil sige, at nu har vi fået et mål mellem centret af det her skud og centret af det her skud. Den er 74,4 mm. Det vil sige, at hvis jeg lige får slettet min indskydning her og laver en 60-skudsgruppe, så vil det tal hernede, det vil vise målet på min 60-skudsgruppe. Og det tænker jeg vil gøre nu. Så har jeg skudt en 60-skudsgruppe, og den kan I se her. Den landede lidt lavt, men nu kan I se, at vi har 2 skud her, som blev anvist heroppe med et kryds, og det er anvist, at det er en 10'er. Og så har vi det tredje skud her. Så nu har vi diameteren på den her, den står hernede. Så nu har vi en diameter på den her 60-skudsgruppe på 39,5 mm. Center til center, på svensk, godt nok SS. Så det er 39,5 mm på 300 meter. Vi har fået de her tal herover igen, ud fra de her 3 skud, og der er en lille firkant, vi lige kan zoome ind på. Der, en lille firkant, det er så gennemsnittet af mine 3 skud herover.
og den står her på 45 mm ned ad y-aksen og 21,7 mm til højre på x-aksen. Det var sådan lidt om Kongsberg monitoren, og jeg håber I kunne bruge det til noget.